Og 1518 For mand, helvede. han er bevæbnet med våben på ryggen. Modtaget, er der andre fjender i området skift? Ikke umiddelbart skift. Hvad er afstand til mod skift? 400 meter, han har kastet lilla røg. Skift. Modtaget, tager mod med sigte skud skift. Nej, det gør de bare ikke. Han kravler væk fra bilen lige i øjeblikket. Modtaget, hvis han ikke umiddelbart tog til afvand med skudskift. Gå ned. Læg dig. Smid våbnet. Det gør jeg fandme ikke. Det gør jeg, det gør jeg fandme ikke. Jeg er fandme med jer. Nu holder I fandme op. Kom herover. En familie, det drejer sig om en Bornholmer. Jeg har kontakt til ham. Vi kører fremad i forhold til køretøjet og sikrer den sydlige, og resten af køretøjet kan bare køre op til os. Negativ, I trækker frem og opkører manden, så sikrer jeg pænt fra forsigtigt. Øst i flankeskift. Ja, hvad fanden laver I? I skyder fandme på mig, jeg kaster røg alt muligt som aftalt, det er fandme ikke i orden. Ah, modtaget, det har vi ikke umiddelbart hørt nogen melding om. Beklager, men det sker ikke igen. Det bliver svært at samarbejde herefter. Vi skal nok være vores bedste til at øge samarbejde. Du må lige give den videre, at det ikke er okay det her. Det skal jeg nok. Bare rolig. Nå, information dernede i Olesk, hvis du åbner dit kort. Ja. Hele byen den er befængt med de russiske svin. Det er modtaget. Dem hvor det drejer sig om en gruppestørrelse plus. Gruppe plus, har det. Og byen der, der den er svær at bevæge sig igennem, fordi den er så bevokset. En 1 5 skift. 1-1 venstre. Modtaget. Derovre så nede i Klemensk, der er der kompagni plus med panser. Og der er Klemensk. Det ligger meget noget længere ned sydpå. I skal være stærkt opmærksom på, det har meget stærkt AA batteri dernede. Det er ikke en af vores. Altså vores ligger lidt mere. 1-2 1 5 skift. Så det, I skal nok ikke flyve dernede. Du må godt så småt begynde at trække videre mod punkt 1-2 sikre østlig vej for orange vejskift. Modtager, har du andre informationer, vi vil drage nytte af? Ja, blå røg, det er venlig. Blå røg er venlig. Var det ikke lille røg, du smed? Det er jo blåt. Det er dig, der er farveblind. Og så har du set røgen. Ja, vores kampvogn så røgen. Det var også derfor, de holdt ind med at lægge støtte i. Man kan ikke bare skyde først. Ved, der er venner herude. Det skal man nok huske. Jeg har også informeret om, der er danskere i området. Det er det, jeg havde. Held og lykke. Tak skal du have. En 5 her, en 2 skift. En 5 skift. Vi har lige været i Føling vest for punkt 1-2 indtag cirka 100 meter fra vores positionsskift. Modtaget, fasthold og optag føling 1-8 fremad skift. Nej, nu vil jeg være opmærksom på, at 1-1, vi hører lydføling i en øst til en sydøstlig retningsskift. Det er modtaget, det er de andre, der er i føling på fingerlyd. Vi skal bruge jeres hjælp i vestlig flanke 1-1 skift. Modtaget, vi fortsætter mod syd. Og 1-1, vil være opmærksom på, at 1-9 befinder sig udenbart syd for jeres ruteskift. En 8, vi har føling med teknikum. I 5 motor. Her 1-2 skift. Det lyder som om, at en egne er i hård føling skift. Forsøg at komme frem på højre side og optage kontakt med føling skift. 1-2 modtag. Vi skal lige have folk opskift. Det er modtaget. Og vækse på. 1-8 kommer ind i mellem jer på orange vej.
Commander, drop your weapon. Up clear, up clear. Any meldinger? No, stand still. Down on the ground, down. Lie down. Det er modtaget, har I styr på huset skift? Har I styr på huset skift? Modtaget. Modtaget, god melding. 1, 2, 1, 5, skift. Har det, slæb på motorvejen. I må gerne fortsætte jeres rute. Skift. 1, 5, 1, 1. Vi har taget russeren som levende gidsel. Vi kommer ud på vejen med russeren. Okay, modtaget. Stil ham ved nordlig gavl af det hus, han har i skift. Nordside. Det er virkelig først i dag, efter et års arbejde med Bornholm, at jeg sådan kan plukke frugterne af det. Hold kæft, hvor det er fedt at være på øen og udføre en mission. Ej, for at rydde i det her skift. Ja, det kan jeg godt holde dig i. Det er også rigtig godt arbejde. Det var så, der er en idé i den garage, der er umiddelbart nordvest for jer. Kæft, det er fedt, at vi lever rundt omkring. Modtaget, vi prøver. Skinke tror han måske kan. Så, jeg var ikke så nervøs. Jeg har indsigt på noget. Jeg har indsigt på toppen af kampvognen. Hvis nu den skyder en af os, så er det bare med at få sig smidt ned, ikke? Ja. Toppen af kampvognen 800 meter. Hvorhen? Nej, men det er jo ikke nu. Det er bare, hvis vi får brug for det, så skyder der røg her. Jeg har indsigt på en bil med to afsidede mænd. Så. Vi kører. Ind i compoundet, bag ved compoundet skift. Sæt op. Det er modtaget for meget ind i dem, så de ved, hvor det er skift. Havde de ID på jer? De er ID på os. De er i øjeblikket og kører væk fra området skift. Det er bare kører. Har I set et våben skift? Eller har I et Kør. De kører stadigvæk skift. Bare kører ikke. Fuck. Har I muligt stadig mulighed for det, kæmpe skift? Ej, nu burde vi ikke være til at nedkøre. Ej, nej. Godt, vi fortsætter bare væk. Nej, det er langt væk. Det er mod dig. De er lige derude, de er lige på marken. De er på marken. Er du klar? Direkte øst herfra. Tre mand. Ja. Er du klar? Vi giver dem bare lige et par skud. Bare et par skud, så smutter vi. Mhm. 3, 2, 1, go. Smut. Jeg ved ikke, om jeg fik ramt en, der var i hvert fald en, der faldt rundt. Jamen, jeg skød så fint. 1-5 her, 1-2 alfa skift. 1-5 skift. Vi har lydfølging mod vest. 1-9 i følging. 1-9 er i følging. Det er modtaget. 1-9 er ikke mellem, at de er i følging. Det tror jeg opdager. Kan vi sige, at vi er på den anden side af en lille smule måske. Så vi kommer ikke til at kunne arrangere skift. Det løber vi godt nok i de åbne her. Skal vi flankere rundt her, så se om vi kan få indsigt? 1-8. Du må godt trække frem parallelt med 1-8. Ja, stadig for jeres. 1-8 indstået. Omkring stor skorsten, så vi kan aftale planer. Skift. Modløb. Stor skorsten. Ja. Det var så være nede omkring kraftvarmeværker-agtigt noget. Mhm. Der er også fin indsigt derfra og dernede. Lady sidder og jeg måske smider min RPG dernede. Skal vi sende afsted op på toppen af skorstenen? De er i gang med at bygge, kan jeg se. Så de ikke har sat den. Jo, der sidder folk på taget af... Der sidder folk på taget af den store bygning. 1-5, 1-8 skift. Ja, der sidder den. 3 styk. Yes. Man kigger lige ned mod os, eller hvad? 1-5 skift. Det ser bare rundt. Vi har indsigt på
to mand, retning 251 i forhold til os. Cirka syd for 19. Men det kan vi ikke reagere på. Brug RPG'en, skyd på det tag nu. Gør det, gør det. Jeg har ikke RPG'en, jeg sagde, at det var ærgerligt, at jeg har smidt den. Fuck, fuck, fuck. Kan I bekræfte det her fjendeskift? Men jeg kan smide en af RGN. Ja. Ja, gør det, gør det. Gå, giv den noget. Det er rimelig sikker på. Ja. Gør noget. Modtaget, din har muligvis også indsigt på dem. Giv dem nogle varselsskudskift. Smid bare røg, når de har skudt. Har det. Jeg ser det, man kan se nogen, Jørgen. Jeg prøver også med en nægt dernede, jeg ved ikke, hvor langt den kan skyde. 1-8, de har kastet rød, og vi har ikke indsigt længere. Modtaget. Inden fri, hvis I frisætter igen skift. 1-8 modtaget. 1-5 her, 1-2 skift. I stedet, jo. 1-5 her, 1-2 skift. 1-5 skift. Skal vi trække yderligere frem mod checkpoint skift? Negativt, vi har pt. Taget lidt beskydning og grej omkring forbedet, så fastholder sikret på et nødvendigt positionsskift. Hammer du okay? 1-2 efter slut. Jeg tror, han døde. Er planen, at vi efterhånden begynder at lave lidt counterattacker nu? Ja, det gør vi. De er begyndt at smide ting op. Jeg har sat et par grupper ind, og jeg har sat tre lastbiler klar til at komme op med reinforcements. Yes. Det er modtaget. Jeg skyder lige lidt på folken på taget. 1-5 her, 1-2 skift. 1-5 skift. Vi har en enkelt til fangetagene, vi lige skal have styr på. Dem. Vi har indsigt på, hvor ilden mod helikopteren kommer fra et skift. 1-1, udenbart syd-sydvest fra vores position. Støt mod mål, støt mod mål. Stærk føling fra syd. Modtaget. Hvis det bliver alt for stærkt, så gør jeg klart godt til at trække tilbage til compound, til forbringningsskift. 1-2 efter, der er blandt andet visual på teknikers og så videre. Det er modtaget. Påbegynd til tilbagetrækning med boksskift. En 5-1-8 skift. Vi ser kraftige tracer mod vores position fra 1-9's position. Det blev ikke lige nu, for nu er den væk. Ace havde også... de havde i hvert fald snakket om, at de havde modtaget skud. 1-5, 1-1. Du skal nok få en chance til. Det ser ud til at være fucked. 5, det er modtaget. 1-2 i 5 skift. 1-2 skift. Status ved skift. Jamen, vi befinder os ved compound fra den 046-933. Vi har en enkelt fange, som ikke svarer. Ja, der er en hel gruppe. Modtaget, og efterlad ham i håndjern, kan jeg tage ham senere. Forsøger at afhjælpe 1-9, der er 200-300 meter vest fra skift.
1-1, afvendt med videre opsættelse, klar gør til at hjælpe i Vestretten. Okay, jeg prøver noget. Jeg kan ikke love, hvad det er for en type helikopter, den kommer ind med. Måske er det en, der skyder igen. Helikopter slet, mester. 1-5, her 1-2, skift. 1-5, skift. Vi har en let føling mod sydøst, men den har nedkæmpet 3 stykker af vores folk, så vi kan ikke bevæge os lige i øjeblikket, skift. Motor nu. 1-8, 1-5, skift. De fik da let kamp der i 1-2. 1-8, skift. I skal hurtigst muligt trække op af grusvej og hjælpe 1-9, skift. Det var helt perfekt, det der, yes. Hvis de flyver vest, den flyver væk igen. 1-5, 1-1. Hvor mange består 1-9 af? Det er modtaget. Jeg så det desværre ikke selv. Jo.